Jeg hedder Henriette Berge Hansen, og jeg er rejseleder på det ukendte Syditalien. På det ukendte Syditalien, der kan du opleve Italien, som det var engang. Lige præcis, som man forestiller sig Italien. Man har alle de her forestillinger om, hvordan mændene de sidder ude på bænken og læser aviser under træerne, og børnene de løber og spiller bold op omkring kirken, og lige præcis sådan Italien er. Hvor at det er det ægte Italien. La dolce vita, det er god mad, det er fantastisk vin, som også er blevet kendt i Danmark nu, fra Apulien. Det er Apulien-regionen, vi befinder os i. Og så har det ovenikøbet stranden. Så kommer du til Pogliano Amare, kommer til Lecce, du kommer til Bari. Det er helt klart besøget i Lecce. Lecce er ikke en by, man hører meget til, men den har en fantastisk centrum, barok centrum. Den er nyrenoveret, der er smukke kirker, der er alt, hvad der skal være i en italiensk stor by. Og så har de en fantastisk lille by med trulihuse, som man jo ikke tror eksisterer. Det er sådan små tophatte huse, der er med på UNESCO's verdensarvliste. Italien, mange danskere kender, det vil jo typisk være Rom, det vil være Toscana, det vil være Amalfi-kysten, som er der, hvor de har den største koncentration af verdens arv. Men Apulien har også de her byer, og de har også verdens arv. De er bare sådan, de ligger ikke så tæt, og det er det, der gør Apulien nu så tiltrækkende, det er, at Apulien er bare Italien. Det er jo stadigvæk en del af Italiens fantastiske kulturarv og historie, helt tilbage fra grækere og romere og op igennem flere årtusinders historier. Så der har man virkelig det hele.